prøv at følge en bestemt nu op af. Ja. Så tror jeg bare, du skal fortsætte. Hvad et minut! Hvem vil du følge? Ja, det ved jeg ikke. En eller anden, der kommer godt ud af en start her på Styrborg. Så lad os følge Styrborg fløj op. Tiden. Så skal du den anden vej rundt. Jeg glemte tiden engang. Start! Så lad os prøve en gang at følge Martin og Bo. Ja, undskyld Bo, men jeg var lige nødt til at fotografere det der. Skal vi fortsætte med... Ja, lad os køre videre for Martin. Thank you.